vi er skænket i Kristus, og som verden ikke ved om, er intet mindre end al himlens åndelige rigdom. Det skriver Paulus om i Efeserbrevets første kapitel, vers 3, hvor det hedder, Lovet være Gud, hvor Herre Jesu Kristi Fader, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelser. Med al ønskelig tydelighed udtrykker Paulus her, at vi allerede her og nu i Jesus Kristus har fået det tabte paradis tilbage. Men så længe vi er her, lever vi i tro og ikke i skuen. I gennem Guds ord oplyses vi om, hvilken herlighed der venter. Engang skal vi få lov til at se det klart, som vi her indimellem med kvalt stemme, men det til trods med tak, glæde og forventning synger om. Livsagelige land, hvor glasset ej rinder med grød eller sand, hvor blomsten ej visner, hvor fuglen ej dør, hvor lykken er skinnende klar, men er i skør, hvor dyrt ikke købes til grone på bord, de snivhvide hår. Dette livsagelige land er ikke et produkt, hverken af fantasi eller ønskedrøm, men er den reelle virkelighed, der hjemme hvor Jesus skal være alt i alle. Gud har ikke ladt os i uvidenhed om denne herlighed. Han har trukket forhænget til side. I Johannes åbenbarings 21. kapitel læser vi, Og jeg så en ny himmel og en ny jord, for den første himmel og den første jord forsvandt, og havet findes ikke mere, og den hellige by det nye Jerusalem så jeg komme ned fra himmelen fra Gud, rede som en brud, der er smykket for sin brudgom. Og jeg hørte en høj ryst fra tronen sige, nu er Guds bolig hos menneskerne. Han vil bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud vil selv være hos dem. Han vil tørre hver tårer af deres øjne, og døden skal ikke være mere, ej heller sorg, ej heller skrig, ej heller pine skal være mere. Det er det, der var før, er forsvundet. Og han, der sidder på tronen, sagde, Se, jeg gør alting nyt. Og han sagde, Skriv, for disse ord er troværdige og sande. Det er målet, vi er på vej imod. Vidsheden om denne herlighed omsætter sig til tak og giver kræfter til vandringen. Al denne herlighed ejer vi i Jesus. Det er vist og sandt. Men kun den, der holder ud indtil enden for sejrskransen, siger Guds ord. Derfor beder vi Gud om at holde os fast på den vej, der fører hjem. Vi beder, som da vi gør det i salme 139, versene 23 og 24. Rens af mig, Gud, og kend mit hjerte. Prøv mig, og kend mine tanker. Se efter, om jeg følger afgudsvej. vej. Led mig af evighedsvej. En sådan bønd bedes kun af troende mennesker, Mennesker som har lært sig selv at kende gennem Guds ord. Denne bøn er et vidnesbyrd om tillid til Gud. I gennem livets skole har David lært at han ikke kunne stole på sig selv, egne meninger eller varme følelser. Men David stoler på Gud. Han stoler på det Gud siger. David ved sig i bund og grund afhængig af Gud. Sådan går det også med os. Vi der igen Guds ord er blevet oplyst om egen fortabthed og Guds frelse i Jesus Kristus. I bønden har jeg adgang til Gud. Jeg må med egne ord fortælle Gud om mine bekymringer, smerter, sorger, glæder osv. Jeg må bede ham om hjælp til at leve, ja til at holde ud at leve. Og der er der mange ting, jeg gerne vil tale med Gud om og bede for. Men øverst vil denne bøn ligge. I den himmelske oplysning har jeg lært at prioritere. Mange ting er vigtige, hvis så, men det vigtigste er, at jeg er hos Gud, at troen på ham er levende. Derfor beder jeg, rens mig Gud, og kend mit hjerte, prøv mig, og kend mine tanker. Giv mig et eftersyn, ikke overfladisk, men i hjerte og tanker. Målet, frelsen, må ikke glippe. Rensagningen sker gennem Guds ords tiltale. Han holder os i live med sit ord. Derfor er hans ord daglig kost for troens folk. Gud har oplyst os til fred og glæde. Han taler sandt om liv og død. Han skjuler ikke noget for os. Det, vi er skænket i Kristus, vil under livets omskiftelige vilkår kun skæmtes svagt. Men selv når vi oplever det, er vi trygge. Hvad morgendagen gemmer, ved vi ikke, men vi ved, at Jesus vil være med os alle dage, for det har han selv lovet os. Men vi ved også, at det ikke betyder lette dage, men alle slags dage. Kristus, du skænker vort hjerte, hvad verden ej ved. Giv mig noget til at høre det, til at se det og til at gribe om det i tro. Tak Gud for denne mægtige gave.